Nå, det Casey favoritrapper, Max 3. Skal jeg sige min? Ja. Drake, Lil Baby. Kontroversielt. Rigtig kontroversielt at komme nu her. 6ix9ine. Det var utroligt dårligt. Og det hænger ikke. Jeg sagde det. Jeg føler, at de to andre var sådan der gode til at rap. Ja. Og så tog du en, der bare var sådan der. Det er fordi, han bare seriøst kan noget. Okay, hvad vil du så sige? Drake, Kanye, Future eller Lil Baby, tror jeg. Biggie er den varmeste. Ej, okay, sygt. Det er sådan. Ja, men jeg tror, den der ting med Biggie-ting, som man glemmer det jo lidt. Okay, det er sygt. Wow. Ja, men jeg synes, det er lidt svært at sammenligne det med alle mulige ting nu, fordi Biggie har to albums. Ja. J. Cole er slet ikke på min liste. Sorry. Ej, jeg kan godt lide nogle ting, men nej, men det er jo smag og behag, jo. Altså. Eminem, ej, stop. Ja, Eminem også. Stop. I ved du hvad, I skal alle sammen bare kunne lide, hvad I kan lide. Det fede ved det her, det er, at der er så mange, der er plads til alle. Er vi ikke enige om, at lave Nars faktisk laver noget god musik? Nej. Det er vi ikke enige om. Okay. Ærligt mening om Brattes profilpiller på Twitch. Cringe. Hvad fuck? Red Bull eller Monster. Dem, der betaler mest. I guess. Så tre danske rapper. Er I klar? Det skal jeg. Bliver nødt til at sige top 5. Okay, top 5. Bliver nødt til at sige top 5, ellers kan jeg ikke. Altså, sådan bare i tilfældig rækkefølge, eller hvad? Nej. Nej, jo, tilfældig række. Tilfældig række. Tilfældig række. Ja. Okay. I hvert fald Chili. Ja. Og ikke noget glazing eller dick sucking, men Olli. Ja, jeg havde smuttet, hvis jeg ikke havde sagt det. Ja. Det havde jeg ærligt. Så siger jeg. Jeg bliver også nødt til at sige Benny. Jeg elsker Benny. Ja, så vi. Der er vi på tre. Som du ser, er vi i en top 3. Præcis. Okay. Og så har vi altså også en ny konge. En lækker mand. Lamin. Lækker Lamin. Gops. Ej, slap roligt. jeg siger sgu. Jeg tror faktisk, jeg siger Top Gun. Ja. Jeg siger faktisk Top Gun. Du havde mange at vælge imellem. Du havde Artie, du havde Hans Philip. Du havde. Der var mange. Ja. Der var mange. Ja. Steps også. Men Steps er varm til rap, men han er populær nok til at være top 5. Jeg ved ikke, at det er sygt. Jeg føler ikke, at popularitet behøver at tælle ind på en top 5, men udover det, så er han også populær nok til en top 5. Okay. Han er også populær nok til en top 3, vil jeg mene. Sivas også. Det er også lidt unfair, man skal gøre det, mens man sidder og spiller, fordi så glemmer man og blablabla. Sivas er 100% også på min. Sivas er 100% på min. Sivas. Men den er, jeg synes, den er unfair for eksempel at stille mig, fordi der er mange, men jeg synes også, at jeg synes, alle er på, forstår du? Men jeg synes, at den ene ville ikke kunne fungere uden den anden, altså sådan, man skulle bruge Ying og Yang, ikke? Jo, forstår du. Men jeg er Steps, Jams, Kian, Hans, Artie, Lams, Jams, Sivas. Alle vinder. Dima vil jeg nok ikke sige, at sådan en helt rapper. Nej, det er Dima, sådan en mellemting, ikke? Jo. Men jeg er han også sindssyg. Jo. Okay, kom med en top 3 af dem, du synes er dårligst. Dem, jeg synes er dårligst? Ja. Shit, fuck up. That's crazy. Helt ærlig, du skal være helt ærlig. Helt ærlig, bro. Det kan jeg jo ikke. Det kan jo godt være, at mange af dine navne, I skriver, det er jo måske mine fremtidige gæster, ikke? Altså, jeg skal også passe på nu. Jeg kunne godt se Tessa være herinde på stream. Det kunne jeg godt. Så skal du i hvert fald rydde op. Nej, hey. Okay, chat, hvis I ikke ved det, så efter det game, så kommer vi til at spille eller lege det gameshow, der hedder Fill Your Guts. Nej, vi skal ikke lege. Fill Your Guts og Spill Your Guts, som James Corden laver, drenge. Så der står sådan der fem retter klar ude i køkkenet. Rigtig klamme retter, hvor at min editor så har lavet nogle spørgsmål til både Olli og mig. Og det er vist nogle spørgsmål, man ikke sådan helt rigtig har lyst til at svare på, men man har heller ikke rigtig lyst til at spise. Jeg er færdig her. Jeg har ikke noget. Okay, vi er færdige her. Nej. Åh, jeg ser dig! Ej, fuck. De siger, du sidder ligesom Gollum. Nej. Åh, det er rigtigt. Gollum. Får vi nogensinde noget eller ung hertug igen? Nej, jeg føler, at nogle ting hører en tid til, og det hører den tid til. Jeg ved ikke, hvorfor at folk har sådan en ting med at være sådan, og får vi aldrig noget ligesom det der igen. Men jeg tror, at det er fordi, man binder det op på en tid, men i stedet for bare at være glad for at tage imod det nye, man får. Fordi man kan ikke, hvis man prøver at genskabe noget, eller prøver at lave noget ligesom, så får man, det får ikke den samme feeling.
Og så kommer folk til at være sådan, at det er en dårlig version af det, eller sådan noget. Man skal bare lade tingene leve til liv. Det er ligesom da Notice med Lil Mosey kom ud. Bitches switched up and I like I noticed. Det var der, hvor Fortnite boomede, right? Og man vil gerne have den tid tilbage, type shit. Okay. Det var det værste, jeg har hørt meget. Det var fucking bad take. Det var virkelig dårligt. Okay. Eller jeg forstod bare ikke sådan, hvad det havde med noget nej, at gøre. Nej, nej, okay, fair. Ej, jeg ser dig. Det er også hårdt, det her der. Ej, hvor er det varmt. Nej, nej, nej. Er jeg ude her? Det er jeg godt. Det er men jeg stod. Det gjorde han. Det gjorde du. Fint, at jeg spiller bedre end dig lige nu. Arbejder han med nyt album? Det gør han. Der kommer albumet til sommer. POC-album. Hvad betyder POC egentlig? Hvad står det for? Pumpe over centrum. Ja, hvorfor? Hvad gælder det? Hvad med dem? Det er bare sådan, at vi dropper pumper over centrum. Bare. Ej, det er lidt sygt. Det er rigtigt. Du sidder og kigger. Lad os sige, at du droppede alt i livet. Hvem bestiller den der pizza-søgespil? Og du sad på at spille League, ikke? Ja. Hvor lang tid tror du, der ville gå, før du ramte Challenger? Hvor mange timer skulle du spille? Lige så mange timer, der vil gå, før du ville ramme nummer 1 på Spotify. Altså 100... Jeg mener det, typisk. Der er lige så stor chance for, at jeg bliver Challenger, som du bliver nummer 1 på Spotify. Du tror altså... Jeg siger, jo, ikke, det er jo ikke aldrig. Nej, nej, nej. Det er bare, der går rigtig lang tid. Ja, okay. Altså, rigtig lang tid. Men man kan low-key købe sig til nummer 1, kan man ikke? Hvis jeg, lad os sige, at jeg køber et GD feature. Jeg tror, at folk er blevet meget mere selektive. Jeg tror også, det handler om, hvor god sangen er. Okay. Så der mener, jeg tror ikke, du bare kan få en feature. Altså, man kan jo sige, det er jo set før, at der er nogen, der har haft en stor feature, og det ikke fungerer. Ja, 100%. Og det er endda folk, som måske har lavet musik også, som har haft et navn, ikke? Hustle og kærlighed, præcis. Blandt andet. Den gik jo ikke nummer 1, for eksempel. Nej, præcis, det gør den ikke. Åh, oh, shit, på men, altså, det var, nu skal jeg så lige sige, at det var ikke fordi, der Tessa købte et vers. Nej, nej. Ja, hvordan fungerer det? Køber man overhovedet vers? Der er nogen, der nok gør, men jeg vil sige, det, jeg er ikke i det business af at sælge vers. Shit. Jeg har aldrig prøvet du laver ikke bare et vers for hvem som helst, ikke? Jeg har aldrig prøvet at sætte et vers i hvert fald. Nej, okay. Jeg laver support måske næste game. Jeg laver support? Det kommer an på, om du overhovedet kan stå op efter det, vi skal. Ej, bro, chill. Jeg skal chill rigtig meget. Ja, jeg skal chill rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. At jeg så, at DDG, han har lavet en sang, hvor han siger, she wanna go live, Kai's a nat. Så sad jeg og tænkte på, sådan, om du nogensinde kunne finde på at lave sådan en med mig. Det nej. Men det er også fordi, det er også en dårlig, det er også en, jo, det er en ting, okay. Men det er også bare en dårlig bar for dig, for det er sådan. Okay. Det er det. Okay. Hvad lavede jeg? Hvad lavede jeg? Det ved jeg ikke. What? Men jeg kan markere det knap på. Hvor flasher jeg? Wow, det var mærkeligt. I'm nervous. Oh. Ej, Carthus, kom nu, ram en ko for fuck's sake. Altså, jeg er hamt jo. Hvem tror, der er alle streamerne, der vil vinde? Dig eller minigaming? Minigaming? Fucking midten over minigaming. Ærligt, hvem vil vinde i slags? Dig eller minigaming? Mig eller minigaming? Fuck, hvor er det griner, du husker det. Hvem vinder dig eller minigaming? Helt ærligt. Minigaming, er han ikke sådan lidt... altså, han er sådan lidt... Jeg ved det ikke. Det er din jeg tror, han er sådan lidt, så han kunne godt være lidt buff, ikke? Ej, jeg er helt ærlig. Jeg har det også sådan lidt, hvis jeg har ramt Challenger i bro, noget... Bro, du svarer på ingen måde på spørgsmålet. Nå, hvem vinder dig eller min? Fordi hvis jeg har ramt Challenger, så kan jeg alt i livet, type shit. Så jeg tror også seriøst, jeg kan slå alle i boksning. Ja, det tror jeg. Chat, kan I følge mig? Et i Challenger, hvis du godt kan følge mig. Hvis du har ramt Challenger, så kan jeg ved, at jeg har the dedication til at nå et mål, type shit. Men deres junker også hele tiden hernede, altså hvad fanden er det, der foregår? Det er lidt spist. Lad dem være. Silas kommer. Jeg ved det ikke, hvad spiller du klip? Han spiller... Han har faktisk samme slumme historie for den der Milio. Har du overlavet sådan noget business partnership med et eller andet? Med Prime? Nej, ikke med Prime, men lave din egen måske. Eller. Ja, altså... Hvad skulle det så lave, hvis du skulle have et firma eller noget? Jamen, jeg sad godt og tænkte på, om... Altså, er der plads til Sensi? Prøv nu at tage det seriøst en gang. Okay. Lad os spørge det... Hvis jeg skulle lave, noget, Har I nogensinde set Søndergaard så nervøs, for han er 0-5? Jeg kan jo koncentrere mig. Det er lidt cute, ikke? Når du arbejder på et album, har du sådan en idé om, hvilke sange, der kommer til at klare sig bedst? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Ja, det har jeg. Men der er også nogle gange, hvor man
bliver overrasket, hvor det er måske en sang, hvor man tænker, den her vil klare sig godt, og så klarer den sig ikke godt, eller den her kommer nok ikke til at være enig, og så klarer den sig godt. Men altså, det er måske et lidt sygt spørgsmål, ikke? Men har du nogensinde udgivet en sang, hvor du var sådan, den er dårlig? Jeg ved ikke, at det lyder mærkeligt. Ja, det har jeg nok, fordi at... Eller ja, det har jeg. Men det er mere også, fordi jeg tror, at jeg startede med at udgive musik så ung. Ja. Så man kan sige, da jeg lavede den, var jeg, synes jeg måske ikke, den var dårlig. Nej, okay. Men med tiden, så er man sådan, at det ville jeg måske ikke lave den dag i dag. Jeg. Ej, jeg har ikke nogen. Kan vi ikke få den? Ej, mand. Mig hende der ikke. Ulti, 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 bare lige. Ej, fuck. Hun er også bare kæmpe. Hvad, hvorfor ultier du hende ikke? Lad nu være. Ej, lad nu være. Få mig ud af det her fucking spil. Ej. Seriøst. Jeg er 1-7, du er 1-6. Jeg er 1-6, ikke? Ej. Det starter fucking dårligt. Hvad er dit eget yndlingsalbum, Olli? Mit eget yndlingsalbum of all time? Ja, yeah, of all time. Det skifter lidt. Det skifter lidt, synes jeg. Så kom et. Det er lidt afhængig af, hvad humør jeg er. Hvad med lige nu? Hvad med lige nu? Nej, lige nu hører jeg sådan en rapper, der hedder Larry June. Han har lige et album, der også. Larry June? June. Hvad fuck er det? Han er sådan en rapper, der er rapper. Fuck, jeg bliver spist lidt nu, dreng. Jesus Christ. Lad os lige vinde. Okay, skal vi vinde, eller hvad? Skal jeg lige gå i det der sønder-mode? Hvordan har Olli begge buff? Fordi jeg dræbte en før. Ja, nu kører bussen. Nu kører sønder-mode. Nej! Fuck, hvor er den spidsagt. Men det var jo god, mand. Ej, hvor fucking fedt. Hun er 19-5. Hører du din egen musik? Ja, ikke? Nej. Nå? Men sådan, eller jeg sætter det ikke på sådan... Sådan en cykeltur hjem. Det er det mest. Jeg tror, jeg sætter jer lige til Svaneflex 1000 gange. Bro, er det her seriøst endnu? Ej, han volder os, bro. No homo. Hvor kommer 8-8 fra? 8-8-8. Det kommer fra, at jeg på Mamacita sagde 8-8-8 Casey, og så... Så var det sådan der, nej, det lyder sådan 8-8-8. Og så var Sivas faktisk sådan der, du burde bare bruge sådan dine ting. Havde du ikke sådan et burn-out for musik på et tidspunkt? Burn-out? Ja, sådan, hvor du ikke lavede musik. Jeg holdt bare en lille pause, ikke? Ja, en pause. Hvorfor var det, du holdt en pause? Jeg tror, at nogle gange, når man har lavet ting i lang tid, så skal man lige have en afstand for det, for at kunne finde tilbage til, ligesom, hvorfor det var, man elskede det. Ja. Så det var bare lige for... Og lige tage et skridt tilbage og lige genoverveje, hvad det var, man egentlig gjorde det for. Ja, også skal lave det, ikke? Vil du helst være deltage i Paradise eller med Landmand Søger Kærlighed? Ærligt, så må jeg sige, så vil jeg helst være med i Landmand Søger Kærlighed. Ja, det vil jeg også, tror jeg. Hva? Tror du ikke, du vil blive forelsket? Nej, men jeg tror, at han ikke er ret hurtigt. Hvorfor går han så meget efter mig, ham der? Du vil være for taktisk, bro. Jeg tror, at vi ikke er for tydeligt. Hvorfor? Gisene kiggede ud. Men Gisene kiggede ud? Jeg er ude til Gisene, der vil gøre vand. Det vil være sådan der... Jeg vil være god taktik og venner med drengene. Ikke rigtig sammen med nogle af pigerne. Være en god ven. Lytte. Lytte? Okay. Til hvad folk siger. Okay. Har du nogensinde været starstruck? Udover i dag, selvfølgelig. Jeg føler ikke måske sådan nødvendigvis starstruck, men jeg har da haft nogle momenter, hvor jeg sådan der, this is unreal, like. Hvem? Kanye for eksempel, eller... Ja, okay. Kanye nok mest. Ruller op i tater med en Svaneflex. Fuck de andre streamer, du ved, jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne jeg køre og forlæs. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Ridder nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, i andre ligner smølfer. Bitch.